nu lige pludselig bliver skidt tilpas. Hvordan er det så med din ryg? Er du skidt gående? Meget. Meget. Skal du stå på dine ben, så lægger dig deroppe, hvor er dårligt? Nå, så må jeg jo være andet sige, men det tror jeg ikke, du gør. Vel? Det tror jeg ikke, for det er det ikke, det er sådan. Er du færdig nu? Ja, ja. Nej, det er bare, du skal prøve det, du gør det også. Så det er sådan. Nej, det er 7 timer dag, var det, så det er fuldstændig. Det har været meget af det i dag. Nej, 27 stunder. Ja, den Og ja, den var der på. Du har til at gå til fod. Nej, altså det er smurt ind sådan noget saltet, så det glider mere eller mindre ud, men altså det kan hænge lidt fast. Så det er ikke smertet. Det kan nogen synes, det gør lidt ondt, men det er mere en underlig fornemmelse. Det er ligesom den der kamera, der gik op. Ja, sådan noget, det bliver sådan langt nogen, der kommer ud. Men nu skal vi bare se, hvordan det er. Ja, du har jo ikke mange polypper bag næsen, så du kommer fra det, at polypperne bag næsen kommer væk, kommer hjem til, og så skilder jeg jo ikke så skæv, men jeg var sådan en kam, der så i vej. Den er væk. Så det er ikke så fint, fordi jeg synes selv, det bliver meget god plads derinde, så det kan du mærke nu, men du skal vide det, fordi i løbet af i dag i morgen, så lukker det mere eller mindre igen. Så min fælde lever op, og kan så komme ud. Så det går... Jeg har lige lagt det til dig. Det er altså bare sådan en sæt af en morgen. Ja, det er fordi, det er der nok. Ja, tak. Det var over. Det var hun lukker til hånden. Nå. Nu skal du lige gøre et nok til det, der var lige der. Så er det lige med det. Så prøv du bare huske, at det er helt vildt med sådan noget. Wow! Wow, skid. Ja. Det var